Fordøjelsen af en burger. Vi kan betragte fordøjelseskanalen som et 5-6 meter langt rør fra munden og til endetarmen. Den varierer meget i form af udseende, afhængigt af hvilket afsnit vi kigger på af fordøjelseskanalen. Den kan være tyk, den kan være tynd, den kan være forskellige slags størrelsesforhold. Når vi indtager føden, tager vi det jo selvfølgelig som det første igennem munden. Vi mærker inde i munden på føden en slags analyse, at vi sikrer, altså at vi faktisk kan lide maden, at vi synes det er spiseligt. Vores spytkirtler i munden producerer spyt, som blødgør maden, så det er lettere at tygge og synke for os. Vores spyt det indeholder et enzym, som hedder spytamylase. Det kan nedbryde kulhydrater, som for eksempel, eller det kan spalte kulhydrater, som for eksempel stivelse. Det spaltes typisk til mindre sakkarider på 5-7 glukoseenheder, eller til diasakkarid maltose. Nede i vores mavesæk, der har vi pepsin. Vores pepsin nedbryder proteiner til korte aminosyrekæder. Processen ses her fra protein til korte aminosyrekæder. Så har vi peptidase, som vi finder i 12-fingertarmen, som nedbryder de korte aminosyrekæder til enkelte aminosyre. Den er med til at spalte proteinmolekylerne. Protein spaltes af enzymer i fordøjelseskanalen og i tarmceller til aminosyre. Når vi når herned til tyndtarmen, er de fleste af fødens organiske stoffer blevet nedbrudt til mindre molekyler. Tyndtarmen optager de spaltede organiske molekyler til blodet og lymfen. Galle fra leveren indeholder gallesaft og gallesyre. Disse frigives i 12-fingertarmen. De vil så nedbryde fedt til glycerol og frie fedtsyrer. De optages i lymfekarrene og finder vej til leveren.